Her har vi så roeren. Man skal spise meget rugbrød, når man er klæber. Klæber, det kalder vi ham der roeren, og ham der i normalt hjælper med at lande med fisk. Put den i nettet. Tror du på forholdene? Ja. Det skal nok kan lykkes nu. Med lidt held. Han er altid... Han er meget beskeden. Det er fordi, jeg tror på en dybere mening med det der. Nu går jeg tilbage til min lille pind her. Det må du skrive en bog om, det der. Sten! Han løber bare. En god en, Sten. Sindssygt en løber. Pas på, at den ikke hopper ud af holder der. Det er en tung fisk, den der. Sindssygt en løver. Vi kommer ikke ind nu. Ej, den er stor. Det er en god fisk, det her. Det er sindssygt, den er tung. Den er stor. Nej, mand, Sten. Rolig nu. Ja. Den tog over mellem bådspladser. Vi har sat med fanget mange derovre førhen. Det er mellem de to bådspladser. Sådan en linje over der. Så, nu går den amok. Nu går den amok. Sindssygt, den går dybt, den her, Sten. Så, nu kommer den opad. Den her, den kan tømme hjul på 5. En god en i hvert fald, det kan jeg da mærke. Øj, nu kører den igen. Nu kører den igen. Ej, Sten! Efter den for fanden! Sten, jeg kan se bunden af spolen, mand. Nej. Ikke så hurtigt nu. Ikke så hurtigt. Og en af tunge sten.
Jo. Der er så meget ind til brug. Det er som vi har noget vand. Hvad har vi? 50-70 meter ude nu. Og hør her. Den vej rundt, som båden den går med. Ja. Så ligger jeg mig på den anden vej. Går vi over på skrant derovre, hvis vi kan det. Men der er stadigvæk faldet, så der er stadig masser af lige nu. Ja, nu er der masser ud, men nu går den igen. Så når jeg krydser ud på midten nu, så skulle vi gerne se, at vi kan få den mere lige hen. Nu går den igen. Varm. Ja. Der var den. Stenen står derovre. Yes. 100 meter ude. Så er jeg klar til at trække ind. Vi skal nu derovre fra de store sten. Det kan være, der står en klokke derovre. Det er mest interesseret i, det er kraftedeme, at han er lige inden for de hjul der igen. Alt for meget bedre. Der var en frygtelig linebuer, hvis den render der igen. Så får vi noget hjem, ja. Står helt over i kant der. Ja. Jeg skal lige lidt ud og komme på den anden side, så er spørgsmålet, om vi skal gå ind på græs. Så nu har vi lige foran igen. Så nu går den igen. Kraftedeme jo. Den er ikke så vild med nu, den er begyndt. Ja. Lad os få den gren derovre, Sten. Den går kraftigt næsten på land, mand. Helt oppe i græsset nu. Det er da en nat. Og nu følger den. Nogen til at snakke med i hvert fald. Jeg tror også, det er en rigtig trækfisk, der er kommet derovre fra. Kommer han ikke med, eller hvad? Nej, ikke sådan. Den bliver derovre nu. Ja, nu kommer den.
får den ned igen. Og det havde været rart, hvis vi kunne gå i nogen form. Ja, prøv at tænke til det fra nu. Nu er den næsten i tvivl. Nu går den igen, Sten. Der er den. Hold det. Den er klar. Har du den? En god en. Bare kroghold, det holder det der, så. Hold kæft, den er tyk, Sten. Ej. Ja, hvad, kan du prøve at dreje om til dig, Tommy? Ja, jeg er klar. Den er færdig jo. Sindssygt, den er lang, Sten. Jeg har aldrig set. Jeg kan kraftedeme ikke. Den er satan i med lang, den der. Og fyldt med lus. Hvad? Den er fyldt med lus på ryggen nu. Den er meget blank, den er helt blå. Jeg vil altså ikke tage den så dybt, der. Det er for farligt. Kommer. Den skulle lige have gået den anden vej. Hvis den vil få den anden vej rundt, Tommy. Sådan der. Nej, det kommer ikke. Hold kæft, mand! Kom lige og hive det net op, Sten. Sindssyg, mand. Ej. Sådan, Tommy. Kanon! Det er mellem 12 og 15. Eller mere. Den er kraftedeme stor. Den lykkes det fast. Nå, har du fået en laks i dag? Ja, det har jeg. Var det en grilse, eller var det en god en? Det var en plus 10'er. Kanon. Så lukker vi ned herfra.